Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag er vi et specielt sted. Vi er nemlig ude på golfbanen, og vi skal til at spille noget golf, mig og min far. Og ja, jeg kommer ikke til at snakke så meget, fordi det må man helst ikke gøre på golfbanen, så kommer bare nogle highlights, så glæder jeg. Det var meget yndigt. Tak for at lytte med. Vi ses i næste video. Hej hej.